Indslaget er præsenteret i samarbejde med Omen. Og velkommen til Spilnyhederne, der i dag byder på to nyheder bare, men det er to ganske store nyheder. Den ene var vi lidt inde på i gårdagens udsendelse, og ja, det var den her omkring Need for Speed, og så er det jo altså også kommet den her Super Mario trailer, som virkelig skaber røre ude i det store spilunivers. Ja, det skal vi snakke om. Ja. Ja, men skal vi ikke starte med Need for Speed? Jo, lad os gøre det. Fordi i går, der var der jo lækage hos EA, og vi fik set nogle billeder før tid, og i mellemtiden, jamen, så er der jo kommet en rigtig trailer og en rigtig udgivelsesdato. Ja. Og en rigtig oversigt over, hvad for nogle platforme, som spillet det kommer til at udkomme på. Så altså, jeg tænker, skal vi ikke lige bare lige se noget af traileren? Lad os gøre det. Ja, lad os se her. Fordi vi snakkede i går om, at det lugtede lidt af Need for Speed Underground. Ja. Og det lugtede lidt af nogle effekter, der er sådan meget anime-agtige. Og der kan du prøve at se her. Altså, jeg synes jo, det ser hammer fedt ud. Altså, jeg har ikke været begejstret for et Need for Speed-spil i 100 år, men her, og der er så lidt med, altså, vi har sådan, vi kan så ikke høre musikken her, men A$AP Rocky, ja, rapperen, som han, også unge mennesker, vi kender rigtig vi godt meget. Vi hænger ud med. Ja. Han lægger både stemmen til speaken her i traileren, og har et nyt nummer, som kører her. Men hvis vi skal snakke om gameplay og hvordan det ser ud, hvordan synes du, det ser ud, Bente? Jamen, jeg får sådan lidt Fast and Furious fornemmelse, ikke? Men ja, det har jeg egentlig altid gjort med Need for Speed, men jo, grafikken, den er jo sådan den visuelle stil, den er lidt mere anderledes, lidt mere animeret, lidt mere karikeret. Ja, det ligger så op af sådan noget lidt mere street, lidt mere graffiti. Og så synes jeg også, det er meget sjovt, at fordi da vi så screenshotsen i går, der så vi de her lidt halvgrimt tegnede mennesker. Mm. Men det viser sig faktisk, at det er, altså sådan, de ser ud inde i spillet, sådan cel-shading, blandet med det her realistisk bil og by og sådan. Jeg synes, det holder meget godt. Og så røgen, der er sådan noget rigtig anime-røg, og hjulet, hvor der kommer sådan nogle fartstreger, når det drejer rundt og sådan noget. Jeg synes, det ser mega godt ud. Ja, men jeg synes også, jeg kan meget godt lide det her med, at man har givet det sådan lidt ansigtsløft og prøvet at tænke, okay, drejer vi lige lidt her for at give det en ny stil. Altså. Ja, præcis. Fordi det har det nok trængt til. Jeg er spændt på at se selve spillet, når de kommer ud. Det her, vi talte også om i gårsdagens udsendelse, det her med, om hvor stort et område er det, og bliver det sådan lidt uoverskueligt igen, ja, lidt med den her store åbne verden, eller er det lidt nemmere at finde rundt i, osv. osv. Ja, og når vi ser her, altså, så bliver jeg jo glad i forhold til, hvad jeg håbede på, at vi fik se, som jeg snakkede om i går, med at vi ikke har de her åbne vidder, men at vi har bygninger på hver side for det meste. Lidt afgrænset. Ja, præcis, ja. Og det synes jeg, det lever op til. Så jeg håber på, at de har kigget lidt på Need for Speed Underground, og så er det jo dem, der hedder Criterion Games, der står for det her. Det er jo også nogle af dem, der har lavet Burnout. Mm. Så eller det er dem, der Burnout var Burnout også fedt, også, faktisk. Ja, og altså, det er en god Burnout film. Var faktisk rigtig fedt, når jeg lige sådan tænker over det. Ja. Det var et godt spil. Ja, det var det der, hvor man smadrede de andre biler, ja, fuldstændig. Og der kom også en udgivelsesdato, jo. Det er jo nemlig det, ja, fordi at rygterne sagde jo, at det skulle komme den 2. december i år. Mm. Og det gør det. Rygterne talte sandt? Ja, endnu der en kan gang man bare se. Ja. Der er altså de gode rygtesmidende derude her i den sidste halvdel af 2022. Det må man sige, jeg synes faktisk, det her med, det er jo ret fedt det her. Nu har vi snakket så meget om så mange spil, der er blevet skudt til 23. Men nu får vi faktisk et spil, der ser ret fedt ud. Specielt hvis man er bilentusiast og racingentusiast. Og det kommer allerede i år. Ja. Så det er fedt. Og det kommer til gengæld, det er så ikke så fedt for dem, som ikke har fået købt sig en PlayStation 5 eller en Xbox Series X eller S. Nå. Fordi det kommer kun til PC og XS og PS5. Nå. Så nu er vi altså ramme det tidspunkt, hvor man godt kan begynde at smide sin gamle PlayStation 4 ud. Fordi nu begynder de eksklusive spillere at komme op i de nye generationer. Hvis man er heldig at få fat i en 5'er, ellers jamen, så skal det er jo man, lidt det, skal man ikke smide den ud. Alt det elektronikaffald. Nej, det, jeg mener det da heller ikke. Ja, og du gør. Nå, men vi skal tale om noget, som er et langt større brag i spilverdenen. Nej, det må man sige. Og filmverdenen også, ikke? Mm. Altså, fordi det er jo selvfølgelig den her Super Mario trailer, der er kommet ud. Nu har man langt om længe fået set, hvad går det her ud på? Og hvad er sådan dit umiddelbare indtryk? Ja, altså, jeg synes jo, ærligt talt, at det ser rigtig, rigtig godt ud. Ja. Man ser figurerne, man tænker, de ser ud præcis som de skal. Bowser, som bliver spillet af Jack Black, eller Kong Koopa, som jeg kalder ham, fordi jeg er en gammel mand. Ser rigtig godt ud. Vi har pingvinerne fra Nintendo 64 i sværden her. Mm. Også rigtig godt nik til fansene. Og så vil jeg bare, altså, der er jo lige én ting, og det er jo Super Mario, ikke? Jamen, du er ikke helt glad. Ej, alt det andet ser så fint ud, så jeg ser ham her, ikke? Ja. Der er sgu lidt, der er sådan lidt
Men hvad er det, der er? Valley. Jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvad det er. Jeg kan ikke finde ud af, om det er bare noget, man siger. Fordi det skal ikke se helt rigtigt ud. Lidt ligesom jamen, alle mulige andre film i virkeligheden. Jamen, altså, altid sådan lidt hovedkarakteren. Nej, den er ikke ligesom jeg havde ønsket mig det. Det ligner... Altså, fordi umiddelbart så ser det jo rigtigt ud, ikke? Men der er et eller andet, men jeg tror ligesom, de har givet ham sådan lidt ekstra øjenbryn og lidt ekstra rynker i tøjet og sådan, så det ser sådan... Så det kan give ham noget mere udtryk. Og det er sikkert også rigtig fint. Og det er ikke fordi, jeg sidder og brokker mig over. Jeg synes egentlig, det ser fint ud. Der er et eller andet Uncanny Valley. Ja. Lige med Super Mario. Igen. Det ligner lidt sådan en maskot, hvor man har puttet hovedet på... Men det er han jo også. Ja. Men jeg har siddet og kigget på den her trailer her hundredvis af gange, fordi der kommer jo også en lille anden overraskelse, som vi har lavet i forhold til den her trailer. Det kan man følge med i senere hen på PCTV. Hvis man ser live, eller så finder man det bare online bagefter. Ja. Nå, men hvad hedder det... Nej, så jeg har set den her trailer sindssygt mange gange, og jeg synes egentlig, at... Du har siddet og set den på repeat i dag. Ja, og jeg synes egentlig, det ser fint ud. Altså, og jeg ved det her med, at alle sammen vil brokse over, hvordan Super Mario ser ud, fordi han er stjernen. Han er den ultimative stjerne i spilverdenen. Jo, jo. Så der er en masse mening omkring ham, men jeg tror også lidt, at man siger det, når du siger, du ved ikke helt, hvad det er. Jeg tror også, det er, fordi man siger det lidt forsigtigt, fordi der skal nok være nogen, der slår ned på, det er også, fordi hans arme er for lange, eller han er for slank, eller han er for stor, eller hans numse er for lille, eller hvad nu det er, ikke? Ja, det har jo været en stor ting, det med hans numse, ikke? Ja. Det er der er folk, der påstår, at det ligner, at han har to appelsiner i sin overalls, og det er det. Ja, det ved jeg ikke. Altså... Ja, nu kan vi se den her, den lille billige numse. Ja. Ja, men det er internettet vildt med. Men er der ikke mange mænd, der har det? Jo, altså, det er der, og jeg synes, det er fint, det repræsenterer en anden form for mand. Ja. Det gør ingenting for mig. Jeg synes, at... Jeg ved det ikke. Jeg har set den 20-30 gange, i hvert fald den her trailer, ikke? Og jeg synes faktisk, den er rigtig god. Jeg tror, det bliver et gigantisk hit. Jeg tror måske, det her bliver den film, der klarer sig absolut bedst af de spil, der er blevet lavet til film. Ja, også bedre end Sonic. Som også har klaret sig rigtig fint. Præcis, og... Det er sådan en lille... Se, 7. april. Ja, og bedre end Uncharted, og bedre end... Hvad pokker der har været? Warcraft, og hvad nu ellers? Men skal vi ikke lige snakke lidt om, bare sådan lige, hvad vi har fået at vide? Jo. Fordi den blev jo vist frem. Nej, har du noget at sige? Nej, jeg vil bare lige sige, at lige præcis det der med, at du ved... At musikken, den er jeg ret glad for. Ja. Er det det, du gerne vil snakke om? Ja, blandt andet, ja. Fordi hvis vi lige skal tage den lige fra starten af, så er det blev jo vist frem på Nintendo Direct, som er blevet dedikeret til Super Mario-filmen, som jo hedder The Super Mario Brothers Movie, som er en ret dårlig titel, vil jeg sige. Det må komme til at hedde Super Mario-brødrene-filmen på dansk. Ja. Ja. Nå, men der kom Shigeru Miyamoto, Super Marios far, frem på skærmen, og sagde, at de havde været rigtig glade for samarbejdet med Illumination Studios, som jo er dem, der har lavet. Det er også dem, der har lavet Grusomme mig. Og at de arbejdede rigtig tæt, og det er rart at høre, bortset fra det. Men så kom direktøren for Illumination Studio frem. Og der var lidt at snakke om der, fordi netop som du siger, musikken. Mm. Først og fremmest, inden da... Hvad fanden var det, han sagde? Jo, han sagde, at... De var færdige. I næste uge ville de være færdige med alt animationsarbejdet i filmen. Ja, det er ret vildt. Ja, så de er ret langt henne nu, ikke? Og så er der jo musikken tilbage også, ikke? Ja. Og der arbejder... jeg har lige skrevet ned, hvad hans navn er. Ja, det er fordi ham, der har lavet originale Super Mario... Ja, Koji Kondo. Ja. Har været involveret, og det synes jeg er ret fedt, det her med... Han har stået og pustet Brian Taylor, som er komponisten til filmen, hen over nakken. Desto mere det involverer, synes jeg, alle fra spilstudierne, desto bedre resultat, synes jeg også, det plejer at blive. Man har også set med PlayStation, har gjort det ret godt med deres film. Ikke helt så godt, som jeg tror, den her kommer til at klare sig. Jeg tror, som sagt, at det bliver et kæmpe hit, fordi... Jeg kunne bare se på kontoret her. Vi alle sammen stod glod på den der trailer der, og var meget spændende på, hvad er stemmerne for nogen? Hvordan virker det? Hvordan ser det ud? Og sådan noget. Så der er kæmpe forventninger til det. Der er mange, der har Super Mario sindssygt kær, og rigtig mange, der har børn, som tænker, det skal mine børn også se. Ja, og børnene kender allerede Super Mario. Og det var det samme, vi så, da Sonic kom ud, ikke? Ja. Mange forældre, der lige skulle have ungerne med, håber, de lige bliver hooked på Sonic, så de kan få lov til at hive Segaen frem, ikke? Ja. Men jeg synes, det ser rigtig, rigtig godt ud. Ja, og jeg er vild med stilen, og jeg er vild med stemmerne. Jack Black, han er jo bag, så det er som om, de har puttet en lille effekt på ham, men det fungerer egentlig meget godt. Og så har vi jo Chris Pratt som Super Mario. Ja, den er jeg sådan lidt i tvivl om. Der har været meget snak om, hvordan skal han portrættere Super Mario, ikke? Ja. Og vi får en lille snas af det her til sidst i traileren, og i stedet for at være en It's a me! Ja. Så er han gået over i sådan lidt mere Brooklyn. Ja. Brooklyn-stilen, og det synes jeg egentlig er fint. Det passer jo til, hvordan jeg husker Super Mario som animeret film, da jeg var dreng. Der var det godt nok dansk tale, men der var sådan lidt
Man kender den der, hey Gonzales, it's the Super Mario Super Show. Men jeg tror også bare, at det havde været befriende, hvis det havde været Charles Martinet, ham som original, havde lagt stemme til Super Mario, der gjorde det. Men jeg tror også, i en film, der er sådan så lang, og man skal høre så meget Super Mario tale, så tror jeg, man bliver træt af det. It's a Mario, you can go there, it's not no. Altså, man bliver irriterende. Det er ikke rigtige sætninger, vel? Nej. Men det er derfor, vi har lavet vores eget bud på, hvordan det skal lyde, jo. Ja, men det afslører du så her. Ja, men det skal man ikke se i nyhederne, det skal man se i et andet indslag. Ja, okay. Men der er jo lavet en dansk dub. Udover den engelske, så er folk ret vilde med den franske. Ja. Og det er jo meget sjovt, fordi Martinier, han er jo også franskmand. Ja. Der ligger den mere op af den originale Super Mario. Mm. Men vi har også været ude og lure, at der er en dansk dub. Ja. Og der har vi altså været, hvis man ser den, så kan vi sige, at I hørte det her først, det er bare placeholder-stemmer. Ja, der er så det er altid vi ringede lige ind og hørte, hvad der foregik derinde hos udgiverne. Ja, også fordi, at så det rigtige cast, det bliver offentliggjort på et eller andet tidspunkt. Ja. Og selvfølgelig, det er ikke for at kaste, eller det er for at kaste nogle bolle i luften. Det kunne jo være, at der kunne være plads. Ja. Til en eller anden, eller flere. Ja, og du behøver ikke være sådan beskeden. Jeg synes jo godt, at Benzer, han måske kunne være Super Mario. Det tror jeg sgu ikke, jeg får lov til. Det synes jeg sgu. Nej. Men det er ikke du er en prominent figur i spilverdenen i Danmark. Jeg kan ikke forestille mig andre, der kunne være bedre. Og Stenelman, han kunne være Mario. Jeg kunne bare være Toad. Du kan være Luigi. Ja, Luigi. Nej, du kan ikke være Luigi, vel? Hvis det ikke er Mario, så kan det ikke være Luigi. Det vil ellers være meget passende. Hele tiden røvirriterende. Ja. Nå, men ved at filmen kommer i april næste år. 7. april. Ja. Så må vi håbe, at det holder en dansk udgivelse også. Jeg glæder mig. Ja, det gør jeg sgu også. Skriv ind i jeres mening, hvad I synes om den nye Super Mario trailer, I har set om jeres forventninger til filmen. Ja, og så tjek lige ind på Pixel TV, eller bliv hængende, hvis I ser med live, fordi der er en lille overraskelse. Vi ses.